Hej bloggen. Men jeg vil snakke om haters nu. Nu når vi er til det, fordi jeg så en status med en af mine veninder, som skrev noget om haters og sådan noget, så jeg vil bare lige komme ind på det og sige, jamen, jeg er totalt enig med dig, og haters, de er bare nogle aberøvhuller, altså. Sorry, men jeg siger det sådan det er, men man må lære indordne med mig. Jeg kan godt nogle gange finde på at sige min mening. Det må man så lære indordne sig med, men de fleste af mine veninder, de har lært at leve med det, så ja, men de er jo nogle aberøvhuller, altså haters. Det kan vi ikke komme ind om, det er de. Men haters på nettet, de er sådan nogle aberøvhuller. Ej, jeg skal nok opføre mig ordentligt. Jeg har oplevet meget med haters på min blog og sådan, men jeg tager det ikke så tungt, jeg ignorerer det bare. Jeg har bare lært at be stronger, jeg skal være stærk, og det har jeg så lært. Og altså, hver gang jeg får haters beskeder, så blokerer jeg dem, eller på Facebook, der kan man også anmelde brugere, hvis der er nogen, der føler generet af haters, eller nogen, der skriver noget lort ting. Så kan man jo bare anmelde brugeren derinde jo. Det er mit gode råd til dig derude, hvis du bliver hatet på. Jeg vil altid hjælpe, hvis der er nogle haters, der er, eller give nogle gode råd. Så I kan altid spørge mig. Jeg er bare ny med det her med de der videoer på Facebook og sådan noget. Jeg fik bare lyst til at lave den her, fordi jeg vil gerne hjælpe folk at gøre en forskel med haters og mobberi og sådan noget. Det burde altså stoppes. Der burde laves sådan noget med, at hvis der er nogen, der skriver nogle grimme ting, jamen så bliver internettet lukket med det samme. Det burde der laves med alle dem, der sviner folk til og siger grimme ord, eller kommer med nogle dumme ting. De burde lukke ned for deres net med det samme. De burde ikke have net. Hvis de ikke kan tale ordentligt, så burde de ikke have net for det. Undskyld, jeg har været så sur på grund af det her, så jeg må hellere se at stoppe, inden den bliver for lang. Men vi får lige et smil på læben. Husk at være glade. Hej hej.